Overhead triceps extensions, det er en isolationsøvelse til triceps. Og fordi at armen er ført op, så betyder det, at det er en øvelse, der træner det lange hoved af triceps. Som en isolationsøvelse til triceps vil det så betyde, at den vil passe ind i et træningspas, efter man har lavet basisøvelser i de andre presseøvelser på en pressetræningsdag for eksempel. Man kan lave overhead triceps extensions med enten en hånd ad gangen eller med begge hænder samtidig. Hvis man bruger en hånd ad gangen, så vil det af indlysende årsager oftest være en håndvægt, man bruger. Hvis det er begge hænder, så kan man enten tage fat med begge hænder om en håndvægt, sådan her. Eller også så kan man bruge en easy bar eller en med parallelgreb. Det har dog ikke nogen afgørende betydning for, hvordan det påvirker musklerne, og det er på den måde mest en smagssag. Nu viser jeg øvelsen uden ryglæn, men man kan også godt udføre den med ryglæn. Generelt, når man er fritsiddende, så vil man have en mere oprejst torso. Mens hvis man sidder ned, så er der en mulighed for, at man kan lægge mere og mere ned. Jo mere oprejst man er, jo mere går øvelsen i det lange hoved og triceps, fordi armen er mere strukket op over skulderen. Derudover så har det ikke den store konsekvens for øvelsens effekt. Udgangspunktet for øvelsen, lige meget om man kører med en arm, eller man kører med begge arme samtidig, det er med armene strakt over hovedet. Så udfører man øvelsen ved at få vægten ned bag ved hovedet, mens man så vidt muligt holder albuen på samme sted.